Hej, det jeg vil fortælle jer om i dag er et af vores lysmærker, der hedder Lupolite. Lupolite er et italiensk lavet mærke, som laver nogle utrolig lækre lamper. Helt fra den lille Smart Panel og op til den store Super Panel 60. Det her det er en enorm lækker byggekvalitet og en god lyskvalitet, som holder rigtig lang tid. Den her den er lavet til at montere på kameraet med den lille øh, sko, der følger med. Man har mulighed for at kan bruge... NPF-batterier, eller man har mulighed for at kan bruge en powerbank til dem. Man har mulighed for at kan styre farvetemperatur eller lysstyrke. Selvfølgelig ikke eller, du kan også styre lysstyrke. Det er en, det, vi kalder for en dual color lampe. Storebroren, den hedder Action Panel, den er selvfølgelig noget større, men den lyser også dobbelt så kraftigt. Man kan få den her som en, en full color, det vil sige, at du kan styre RGB-farver, men det er også en dual color, ligesom vi kender for den her. Begge modeller fås med softboxe, så man kan lave noget lækkert diffuseret lys. Man kan bruge v batterier til den her størrelse, så man meget nemt kan være transportabel. Den næste serie her fra Lupulite er deres frisnellamper De kommer i tre forskellige størrelser, startende fra en 650 watt lampe op til en 2000 watt lampe. De her lamper kan man også købe som en dual color, det vil sige, at du kan styre farvetemperaturen. De er kendetegnende ved, at du kan spotte lyset ved hjælp af de elementer, de linselementer, der sidder inde i her. Det vil sige, at du kan lave noget meget hårdt og retningsbestemt lys, hvis du ønsker det. På den anden side af mig her, har vi deres Superpanel-serie. Superpanelen kommer i en 30'er og en 60'er. De fås både som en full-color og en dual-color, ligesom de andre versioner, eller den vi så fra Action Panel herovre de her lamper bliver også rigtig meget brugt til hvad kan man sige, effekter. Fordi du har et effektmål, hvor du kan styre, om du vil køre noget cop det vil sige, du kan, at den står og blinker i blå og rød, hvis du ønsker det, men du kan også definere, hvilke farver den skal mixe sammen. Det fungerer altså rigtig, rigtig godt. Den her store sag, den der hedder 60, den lyser 69.000 lux på en meters afstand. Så der er altså rigtig meget smæk på her. Det er også derfor, at jeg ikke har tændt den, fordi ellers vil de simpelthen bare blive blændet i fuldstændig. De her lamper fås med forskellige softboxe. Det lys, jeg har brugt til at lyse mig selv op her, er den her Superpanel 30 med det fuser du. Hvis I er interesseret i at høre nærmere eller vil prøve dem af, så kom forbi en af vores butikker eller kontakt os på mail eller via telefonen. Vi ses. Hej.